Okay, det var måske stort, så vi andre ikke tænker sig med i buksen. Hvad er buksen, det kan jeg så i? Jeg gik krydt til fix. Jeg var ikke også, der er sjovt. Jeg var bare efter haksen. Det er vondt. Det er noget, du er ikke. Du ser så også der rookie-kving. Du sidder sammen linken. 5 euro.